Jeg er mere glad, når man kan nogle flere ting. Min gode vejleder for mig, det er en, der kan lytte og støtte en og gøre en glad, hvis man har en lortdag. Det er en, der giver sig tid til at lytte, og i hvert fald hjælper på den måde, som man nu kan. Før jeg kom her, der har jeg fået nogle oplysninger om stedet, som var fra en, der bare ikke kunne tilpasse sig herude. Og så valgte jeg i 3 år at lade være med at komme her. De der oplysninger, jeg fik, de var jo fuldstændig forkerte i forhold til, hvad jeg oplevede. Men det er godt at komme her, og så er det jo rigtig sjovt, at der er nogen, som man kender fra privat. Det betyder, at jeg kan sidde og slappe af og bare koble af. Jeg vil sælge nogle af billederne. Der er så også et, der er blevet solgt, som bare ikke er blevet hentet endnu. Vi startede i 2014 med et halvt års sportsgennemgang. Og derefter der kom der så et kæledyrs-tema. Og efter det så var der noget med noget drama, vi havde tænkt på. Og der var jeg med i den gruppe, der havde valgt at komme ind og lave teater. Men ellers, i hverdagen, så går du jo op på... Hvor er det, du går på arbejde henne? Er det på Grønnemosen? Ja. Grønnemose værksted. Er det, når du er på arbejde, når I har møder, at du bruger den klokke? Hvad? Ja. Hvad betyder det? Skal der så være ro? Ja. Jeg har så sige, at de startede med at være kollegaer, men den kan så udvikle sådan en vennebånd. Altså, man siger, venner kan man aldrig få for mange af. Det betyder, at det er noget at være sammen med andre, som ikke bare sidder hjemme og glor og bliver doven. Var du med på Eslov? Ja. Ude at se alle brandbiler. Ja. Købte is. Ja. Så der sker mange ting herude på Ryttervej, du kan være med til? Ja. Og det kan du godt lide? Ja. Er det godt at få lov at komme med på ture? Er det noget, du godt kan lide? Ja. Ja. Det er jo fordi, jeg har haft en spiseforstyrrelse. Gør det, når jeg er alene, så får jeg ikke så meget med. Men
når jeg er sammen med andre, så kan jeg spise en hel masse. Jeg kan bedre sige fra, det er en af mine store problemer, men der skal ikke meget til, før jeg finder på at sige, det gider jeg ikke at have. Det synes jeg ikke om. Jeg har 5 søskende, der hedder Mia, Danny, Thomas, Kim og Anne. Nå, det er din familie, der ligger derinde. Er der andre ting, du vil vise os på den? Hvad kan du mere? Min mor hedder Gamana. Hun kommer fra Azorerne. Ej, hvor er det smart. Men bordtennis, der havde vi også en langstrakt turnering på det første daghøjskolehold, hvor jeg vandt B-rækken. Og det har ikke noget mere, at B-rækken er dårligere end A-rækken. Men da vi var så mange, så vi var nødt til at lede op i en A- og en B-række. Og så var det næsten stort set alle mod alle i de forskellige. Vi havde inddelt med 4 puljer, hvor jeg så røg videre som nummer 3 fra min pulje. Og så klarede jeg mig videre til finalen. Det har givet mig en rigtig god følelse af, at man kan. Når man sætter sig noget i hovedet, så er det med at udføre det, og så kan man godt. Og så må man så sige, når man taber, jamen så det. Altså, der skal være en vinder, og sådan er det. Vi havde nogle mestringskurser her i februar og marts måned. Og det var nogle rigtig gode kurser, hvor vi havde 4 timers undervisning, kun afbrudt af en halv times middagspause. Og det var faktisk også opløftende, fordi vi lærte meget om, vi kaldte det medborgerskab. Og der var også 4 hovedpunkter, så jeg kan ikke huske dem alle sammen. Men det første, det var noget med selvbestemmelse. Og punkt 2, det var medbestemmelse. Og 3, det var vist, tror jeg, næsten noget med sundhed, hvis jeg skal vide det. Og 4, det var så det der med, om man har indflydelse. Men vi plejer gerne at være enige alle sammen om, hvad der skal ske. Vi er jo 10 mennesker, så vi skal lige finde ud af, hvordan vi samler sammen. Det var noget med handicappolitikken. Hvor vi lavede et høringssvar til kommunen om nogle ting, vi havde tænkt os. Og så var vi der var kommet et svar fra, jeg kan ikke hvor det var henfra, men det var med udvalget, tror jeg det hedder. Og vi var stort set enige med, hvad de havde sagt. Og vi lavede sådan nogle forskellige inputs af, hvad vi nu synes ser ud. Hvem var med dig over til One Direction? Var det mor? Ja. Og så havde du Eva med, havde du ikke det? Ja. Eva. Ja. Eva er din ledsager, ikke også? Ja. Nogle gange, ja. Du har lidt forskellige. Ja. Fordi du tænker på, at her den 21. august, ja, der skal du faktisk have ledsagertur igen. Ja, du skulle ikke have mor med. Du havde først arrangeret med mor, så valgte du gerne ville have Camilla med i stedet for. Ja, så lavede du det om. Ja. Altså, der er noget, der hedder selvbestemmelse, så jeg er stort set med i det hele. Jeg bestemmer stort set selv, hvad jeg vil have hjælp til. Og hvis jeg ikke kan, så bliver jeg nødt til at få hjælp. Før i tiden, der har vi ikke sådan bestemt så meget. Men nu er vi sådan mere med, og det er meget godt. Vi er alligevel med 2 af borgerne til at ansætte en ny. Ja, det var meget sjovt at prøve. Og spændende at være med, så vi ved, hvem det er, der skal være hos os. Det var vigtigt, at de kunne tåle noget sjov. Og de bare var sådan nogle sure koster. Man kan få hjælp til at læse breve og til personlig snakke og ledsagning til læge, sygehus. Hvad det nu måtte være, man har brug for. Er du glad for at bo her? Ja. Ja. Så du vil gerne have nogle af dine gamle plakater op igen? Ja.
Du drømmer ikke om, at der skal komme noget nyt op og hænge? Skulle du bare lige se, hvordan det var, hvis de ikke var der, alle dine ting? Ja, okay. Og så har du så fundet ud af, at du synes, de skal op igen? Sådan. Jamen, ved du hvad? Det skal man jo også prøve, inden man ved, hvad man synes. Ikke også? Gå og prøve at tænke at komme måske ud til noget flexjob, som jeg har været i før. Men jeg føler mig ikke klar lige i øjeblikket. Gerne noget med dyr. Fordi jeg er en ret stor dyrelsker. Og jeg har jo også selv dyr hjemme forvejen, og der kommer et til her på lørdag. Jeg drømmer jo om at få børn. Det står nok højst på min ønskeliste. Det er bare noget, alle piger drømmer om. Så drømmer jeg om at blive mere selvstændig. Så jeg kan klare mig selv 100%.